Ramirant har altid været en løsningsleverandør. Ramirant startede i 1955 som en stålproducent, der leverede materialer til byggeindustrien. Et simpelt princip har fulgt os lige siden. I løbende dialog med kunden opnår vi sammen de bedste resultater. I 1980'erne førte denne tilgang os videre i udlejningsbranchen, hvor vi startede med at tilbyde udlejningsløsninger. Og den dag i dag følger vi samme princip, at kunden altid kommer først. Vi er repræsenteret med mere end 350 afdelinger i Europa og leverer mere end 1 million materieludlejninger hvert år. Vi servicerer en bred vifte af brancher, også private kunder. Vi er af den opfattelse, at alle har fordele af vores udlejningsløsninger. Udlejning er miljøvenligt og økonomisk fordelagtigt for kunden og samfundet. Fra os får du mere end udlejningsmateriel, services og rådgivning. Du får løsninger. Fra midlertidige opholdsfaciliteter til varme og strøm, til sikring af adgangsveje og logistik på byggepladsen. Fra vores brede sortiment tilbyder vi skræddersyede kundeløsninger, som forbedrer din produktivitet, sikkerhed og energiforbrug. Udlejning tilbyder mange fordele. Dynamic Rental Solutions er Ramirants kerneydelse. Det er vores måde at samarbejde med vores kunder, som gør det enklere for kunden at drive forretningen. Alle i Ramirant er til kundens disposition. Hvordan kan vi hjælpe dig? Let's solve it.